camping. I programmet der skal du møde et par, der har camperet i telt sammen i over 40 år. Det må man sige, det er noget af en historie. Mange campister de vælger igennem deres campingliv og kan man sige, skifte lidt. Starter måske i teltet, går så over i måske en teltvogn, campingvogn, slutter i en autocamper. Men der er altså også nogen, som bliver hele livet i teltet, fordi de simpelthen bare synes, at det er den fedeste måde at campere på. Og nu skal vi møde sådan et par. Jeg har camperet siden jeg var 3 år sammen med mine forældre. Og det gjorde vi hver weekend. Vi tog ind fra Frederiksberg, hvor vi boede, og tog S-toget til Klampenborg. Og så cyklede vi fra Klampenborg ud til Strandmøllen Camping. Og der camperede vi i weekenden og tog hjem igen. Og det gjorde vi i 10-12 år. Og så har vi ellers været på camping Tønder og Bornholm på cykel. Det meste af det var jo på cykel dengang jo. Jamen, jeg har jo camperet i år bliver det 41 år. Sådan, sådan, hele tiden. Men Niels og jeg, vi blev ringforlovet på Bornholm på en campingplads, der hedder Hullehavn i 1972. Det var første gang, jeg rigtig var ude at ligge i telt. Ja, min mor og far har haft jo flere telte. Der startede med et lille spidstelt, hvor man ikke måtte røre ydervæggene, når det regnede, for så regnede det ind gennem stoffet. Og så fik de så oversejl på, og de købte ekstra telte til at forlænge teltet. Og så, da jeg ikke teltede der med mine forældre mere, så købte Annette og mig da vi skulle forloves, så tog vi til Bornholm, så købte vi et telt i Dals Varehus. Og det havde vi en hel del år, og fik syet det om også. Og så købte vi et nyt indertelt uden oversejl, og så brugte vi oversejlet for Dals Varehus-teltet. Og så købte vi et apsis-telt, og så da vi syntes, det var blevet for småt, så købte vi et brugt villatelt, som hed Villa Kludely på 25 kvadratmeter. Og så har vi så vist haft 7 afvæltelte. Jeg tror, at det der med, at man bare kunne stige ud af sit telt og så sætte sig ned og kigge på verden, der foregik omkring en, det tiltalte mig. For det første er det nemmere at komme rundt, og man kan flytte sig meget nemt. Hvis man tager på charter, og det bliver dårligt vejr, så er man bundet til et eller andet hotel. Ligger man i telt, og vejret bliver dårligt, så kan man køre om på den anden side af bjerget, hvor vejret er bedre. Selvom man er pensionist, som vi jo er, så kan hverdagen godt være lidt stresset alligevel. Men når man så kommer herud, bare dagen efter man er landet og har fået slået teltet op, og man ligesom, så er blodtrykket også faldet. Og man selv er kommet sådan, hvad skal jeg kalde det, et andet sind på en eller anden måde. Nu har vi fået lufttelt, for vi er jo blevet et par ældre pensionister, så man slipper for at rode med stænger, og det er noget nemmere at bruge en luftpumpe. En luftpumpe med en god stang faktisk. Det gør det meget nemmere. Og vi har haft gode erfaringer med luft, så det kan vi kun anbefales. I hvert fald hvis man er ældre og har plads til det i bilen, for det fylder noget ekstra. Det er ikke et lille fikst telt. Det fylder noget, når man har et lufttelt. Vi har god plads. Vi har 3 gange 5 meter. Vi har næsten 15 kvadratmeter, vi kan bruge. Så det er godt, også når det er dårligt vejr, for det skal man også have plads til. Man kan godt risikere, når man camperer, at det regner 3 dage, og så må man så leve med det, hvis man ikke vil flytte sig. Så lever man inde i teltet i 3 dage, og så når solen kommer frem igen, så går man ud og nyder det igen. Jamen, det er at komme væk fra den daglige tomrum derhjemme. Selvom vi er meget aktive, så er det dejligt at komme ud bare og sidde og slappe af og læse en bog. Og se noget andet end København.